Har du for nylig tænkt over, hvordan det føles at være patient eller pårørende på vores hospital? Hvert år går mere end 230.000 mennesker ind ad døren hos os. Vores døre åbner op for håb og muligheden for at blive behandlet af nogle af landets førende specialister. Vi giver den bedste behandling i landet på en lang række områder. Men er det også den oplevelse, patienter og pårørende får, når de træder ind i vores hvide verden? Fælles for dem, vi tager imod, er, at de på et øjeblik går fra at være selvstændige individer til at blive patienter eller pårørende. Eller gør de? De er jo bare mennesker. Præcis som os. Vi er læger, plejepersonale, administrative og en hel masse andet i et stort hus. Men når man ikke kan finde vej, er vi bare hvide, grønne og blå kitler. Uanset hvilken uniform vi har på, skal vi sætte en ære i at være handlekraftige. For hvis ikke vi handler, hvem gør så? Vi har ofte travlt, men vi arbejder samtidig med noget af det vigtigste i livet. Et godt helbred for vores medmennesker. Derfor er det vigtigt, at vi viser overskud, både når vi møder uvished, sygdom og dem, der har brug for et ekstra smil. Den korteste afstand mellem to mennesker er et smil. Og det spreder sig til mange, især når der ligger omsorg og menneskelig forståelse bag. Ventetiden kan føles lang, men et opmærksomt blik eller en cirka-tid skaber ro og tryghed, og det smitter af på hele forløbet. Patienterne lægger deres helbred i vores hænder. Det er dem, vi er her for, når vi har kitlen på. Og det skal vi respektere. Det kan siges ganske kort. Det handler om at vise vores patienter og pårørende, at de er ventede og velkomne. Det er Glostrup Hospitality. Ventet og velkommen.